was just thinking that I've been missing you for way too long. There's something inside this weary head that wants us to love just instead. But I was just thinking, merrily thinking, I've got loads of pictures, yeah. I've got the one of you in that dancing dress, but man, I feel silly. Den skal jeg nok klare den her. Undskyld det. Det var altså en rosendag. Jamen, det var selv udenomt. I skal høre en sjov historie, jeg oplevede, da jeg var ude til billeder i dag. Jeg gik ned ved Kongens Nytorv. Når du fotograferer stadigvæk. Nej, jeg mødte Lone forleden dag. Og vi snakkede om de der børn fra far til fire. Ole, han døde jo, fordi han tog for mange stoffer. Og lille Per, han begyndte også at tage stoffer. Men Mie gik det godt for. Men hun blev også gift med en rig mand. Ikke, Palle? Hej. Jeg har bestilt to lidt sushi. Ja. Wants us to love just instead. But I was just thinking, merrily thinking. Come on,
Skal vi se at komme hjem af? Paradise Hotel begynder snart. Hvad? I've got the one of you in that dancing dress. But man, I feel so... Jeg kunne rigtig godt tænke mig at tage nogle nøgenbilleder af dig. Ej, tak. Nå, du ligner en eller sådan en frisk pige. Nå, der kommer min bus. Hej, hej. Det var hyggeligt at møde dig. Sofie til at hygge mig med, og så kan jeg også bruge Sofie til at komme længere med. Det lyder meget hårdt, men Paradise Hotel, det er utrolig hårdt. Jeg er overhovedet ikke blevet fortjent. Skal vi ikke slukke for det der? Jeg ved ikke, om Sofie har flere... Og så åbne en flaske rødvin. Det kunne jeg godt frygte. Nej, jeg skal til tidligere op i morgen. Jeg er ikke i tvivl om det. Jeg går i seng efter det der. Det er faktisk den sidste Pandora, så det er ikke? Hey, Cindy! Nej, du forstyrrer det slet ikke. Nå, kommer du godt hjem i lørdags? Tror mere noget til Fibske. Det er altså herværk, det der. Jeg tror mere, det er dig, der er til Fibskæg. Pop up in the windows. Because we're not.